I nat omkring kl. 1, der stod vandet altså her på højre side. Det stod så højt, som det nærmest kunne. Sig mig, hvor tæt var det på, at vandet stod for højt og altså gik over vejen og svømmede ind mod sommerhusene? Jamen, som det kan ses, så isen her, det er helt op ved skiltet, BP-skiltet, som gør det som 15 cm vand mere. Så havde vi haft vand fra begge sider, både inden for landet og udefra, og så havde vi ikke kunne pumpe vand nogen steder hen. Så 15 cm vand mere, det har givet en helt anden situation hernede. 2 kilometer længere hen her, der har vi lagt rigtig mange sandsække ud, og vi har haft mange frivillige, vi har blandt andet haft en ungdomsskole, en efterskole, ude at hjælpe os med at lægge sandsække, så vi har sikret, at der ikke kom vand ind. Havde vi ikke haft de sandsække, så var der kom vand ind i sommerhusen, men sandsækken har simpelthen stoppet vandet.